Mühe. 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 Bär. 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 Cat. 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 Hun. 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 Ko. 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 Rev. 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 Frø. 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 Hest. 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 Løve. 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 Mus. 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 Myre. Myre. Bær. Bær. Kat. Kat. Hun. Hun. Ko. Ko. Rev. Rev. Frø. Frø. Hest. Hest. Løve. Løve. Mus. Mus. Svin. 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 Hundevalp. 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 Kanin. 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 Klasseværelse. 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 Klasseværelse.
Bestil. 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 Skrivebord. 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 Dør. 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 Etage. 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 Blomst. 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 Svin. Svin. Et hundevalp. Et hundevalp. Kanin. Kanin. Klasseværelse. Klasseværelse. Bestil. Bestil. Ur. Ur. Skrivebord. Skrivebord. Dør. Dør. Etage. Etage. Blomst. Blomst. Ven. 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 Lektie. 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 Krit. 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 Studerende. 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 Stol. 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 Lem. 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 Hånd. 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 Ben. Ben. Ben.
Ben. Fod. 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 Ansigt. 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 Ven. Ven. Lektie. Lektie. Krit. Krit. Studerende. Studerende. Stol. Stol. Læme. Læme. Hånd. Hånd. Ben. Ben. Fod. Fod. Ansigt. Ansigt. Øj. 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 Næse. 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 Ører. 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 Mund. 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 Hals. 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 Mad. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Slik. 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 Kylling. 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 Øj. Øj. Næse. Næse. Ører. Ører.
Mon. Mon. Hals. Hals. Mad. Mad. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Slik. Slik. Kylling. Kylling. Æg. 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 Fisk. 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 Kartoffel. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Åben. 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 Tæt. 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 Komme. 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 Æg. Æg. Fisk. Fisk. Kartoffel. Kartoffel. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Åben. Åben. Tæt. Tæt. Komme. Komme. Gå.
Se. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Lyt. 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 Sige. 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 Fortælle. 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 Sæde. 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 Stå. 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 Begynde. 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 Start. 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 Se. Se. Holde øje. Holde øje. Lyt. Lyt. Sige. Sige. Fortælle. Fortælle. Sæde. Sæde. Stå. Stå. Begynde. Begynde. Start. Start. Opkald. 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 Gør. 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 Hjælp. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Blæv. Blæv. Blæv.
lave terninger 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 koge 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 bage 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 sted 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 vil have vil have vil have vil have opkald opkald gør gør hjælp hjælp vær godt vær godt lave lave terninger terninger koge koge bage bage sted sted vil have vil have tog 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 købe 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 løb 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 hoppe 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 dans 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 spille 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 fangst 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 syn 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 svømme svømme
Svømme. Svømme. Skære. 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 Et hår. Købe. Købe. Løb. Løb. Hoppe. Hoppe. Dans. Dans. Spille. Spille. Fangst. Fangst. Syn. Syn. Svømme. Svømme. Skære. Skære. Tegne. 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 Rør ved. Rør ved. Rør ved. Rør ved. Skrig. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Takke. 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 Møde. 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 Vask. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vær. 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 Flyve. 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 Tegne. Tegne. Rør ved. Rør ved. Skrig. Skrig. Synes godt om. Synes godt om. Takke.
Takke. Møde. Møde. Vask. Vask. Have på. Have på. Vær. Vær. Flyve. Flyve. Vente. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Dø. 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 Bene. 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 Direkte. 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 Efter. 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 Igen. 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 Ved. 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 Ned. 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 Tidlig. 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 Vente. Vente. Hold op. Hold op. Dø. Dø. Bene. Bene. Direkte. Direkte. Efter. Efter. Igen. Igen. Ved. Ved. Ned. Ned. Tidlig. Tidlig. Nu. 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 Nu.
ud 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 meget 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 Hvornår? Hvor? Lykkelig. Pæn. Kold. Nu. Ud. Meget. Hvornår? Hvor? Lykkelig. Pæn. Kold. Fedt nok. Fedt nok. Hed. Varm. Varm. Sød. Stor.
Stor. Lille. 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 Ren. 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 Snavset. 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 Tør. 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 Våd. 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 Fedt nok. Fedt nok. Hid. Hid. Varm. Varm. Sød. Sød. Stor. Stor. Lille. Lille. Ren. Ren. Snavset. Snavset. Tør. Tør. Våd. Våd. Purdi. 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 Langsom. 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 Godt. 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 Dårlig. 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 Hårdt. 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 Let. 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 Høj. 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 Lav. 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 Lang. Lang.
lang, lang, kort, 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 hurtig, hurtig. Langsom, langsom, godt, godt, dårlig, dårlig, hårdt, hårdt. Let, let, høj, høj, lav, lav, lang, lang. Kort, kort, gammel, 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 ung. Færdig, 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 rik, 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 rik. Fau, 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 grøn, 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 grøn. Rød, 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 gul, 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 gul. Sort, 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 blå, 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 blå. Gammel, gammel, ung, ung, færdig, færdig, rik, rik. Farve,
Farve. Grøn. Grøn. Rød. Rød. Gul. Gul. Sort. Sort. Blå. Blå. Dyr. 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 Elefant. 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 Slange. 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 Bryst. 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 Skulder. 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 Tommelfinger. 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 To. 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 Ten. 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 Dyr. Dyr. Elefant. Elefant. Ged. Ged. Slange. Slange. Bryst. Bryst. Skulder. Skulder. Tommelfinger. Tommelfinger. To. To. Ten. Ten. Mail. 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 Mail.
knæ, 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 tilbage, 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 tilbage. Albu, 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 læge, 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 læge. Arme, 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 tandlæge, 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 tandlæge. Lærer, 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 politimand, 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 politimand. Brandmand, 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 mave, mave, knæ, knæ. Tilbage, tilbage, albu, albu, læge, læge, arme, arme. Tandlæge, tandlæge, læger, læger, politimand, politimand, brandmand, brandmand. Familie, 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 for, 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 for. Mor, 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 forældre, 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 forældre. Farfar, farfar, farfar,
Farfar. Bedstemor. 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 Datter. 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 Søn. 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 Tante. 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 Onkel. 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 Familie. Familie. For. For. Mor. Mor. Forældre. Forældre. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Datter. Datter. Søn. Søn. Tante. Tante. Onkel. Onkel. Nevø. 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 Skoleforsyning. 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 Taske. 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 Blyant. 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 Lineal. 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 Penalhus. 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 Notesbog. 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 Sax. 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 Lim. Lim.
Lim. Lim. Morgenmad. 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 Nevø. Nevø. Skoleforsyning. Skoleforsyning. Taske. Taske. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Penalhus. Penalhus. Notesbog. Notesbog. Saks. Saks. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Svinekød. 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 Peber. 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 Grøntsag. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Plade. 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 Tøj. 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 Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Svinekød. Svinekød. Peber.
peber. Grøntsag. Grøntsag. Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Plade. Plade. Tøj. Tøj. Kasket. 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 Stoler. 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 Jakke. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Nederdel. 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 Sokker. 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 Skjorte. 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 Sport. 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 Cykel. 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 Kasket. Kasket. Stoler. Stoler. Jakke. Jakke. Bukser. Bukser. Sko. Sko. Nederdel. Nederdel. Sokker. Sokker. Skjorte. Skjorte. Sport. Sport. Cykel. Cykel. Fodbold. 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 Fodbold.
Undersøgelse. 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 Ankomme. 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 Afslut. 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 Punkt. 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 Underviser. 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 Lærer. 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 Spørg. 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 Svar. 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 Læs. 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 Fodbold. Fodbold. Undersøgelse. Undersøgelse. Ankomme. Ankomme. Afslut. Afslut. Punkt. Punkt. Underviser. Underviser. Lærer. Lærer. Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs. Læs. Tale. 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 Skrive. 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 Tænke. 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 Forstå. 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 Ros. Ros. Ros.
Ros. Hvile. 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 Prøve. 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 Bro. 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 Lagermad. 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 Hugge. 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 Tale. Tale. Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Forstå. Forstå. Ros. Ros. Hvile. Hvile. Prøve. Prøve. Bro. Bro. Lagermad. Lagermad. Hugge. Hugge. Fylde. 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 Drikke. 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 Spise. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Tælle. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Få. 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 Låne. Låne.
Låne. Låne. Sælge. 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 Fylde. Fylde. Drikke. Drikke. Spise. Spise. Brug for. Brug for. Tælle. Tælle. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Få. Få. Låne. Låne. Sælge. Sælge. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Maling. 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 Inviter. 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 Finde. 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 Trække. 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 Skubbe. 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 Tage. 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 Pause. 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 Kontakt. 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 Tur. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. Maling. Maling. Inviter. Inviter. Finde. Finde. Trække.
trække, skubbe, skubbe, tage, tage, pause, pause, kontakt, kontakt, tur, tur, følge efter, følge efter, følge efter, følge efter, råbe, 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 følge, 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 undskyldning, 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 håber, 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 bekymrer, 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 kærlighed, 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 had, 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 smil, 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 grine, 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 følge efter, følge efter, råbe, råbe, følge, følge, undskyldning, undskyldning, håber, håber, bekymrer, bekymrer, kærlighed, kærlighed, had, had, smil, smil, grine, grine, søn, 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 søn,
Trøm. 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 Kontroller. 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 Børste. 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 Køer. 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 Besøg. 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 Arbejde. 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 Dræbe. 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 Holde. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Søvn. Søvn. Trøm. Trøm. Kontroller. Kontroller. Børste. Børste. Køer. Køer. Besøg. Besøg. Arbejde. Arbejde. Dræbe. Dræbe. Holde. Holde. Gå glip af. Gå glip af. Pluk. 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 Sitte. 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 Passer. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Sit. Sit. Sit.
Sæt. Post. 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 Sende. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. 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 Efterår. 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 Pluk. Pluk. Sætte. Sætte. Passer. Passer. At vise. At vise. Sæt. Sæt. Post. Post. Sende. Sende. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. Bliv. Efterår. Efterår. Blæse. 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 Dyrke. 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 Brun. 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 Grå. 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 Lilla. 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 Følelse. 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 Vred. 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 Trist. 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 Undskyld. Undskyld.
Undskyld. Undskyld. Vær. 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 Blæse. Blæse. Dyrke. Dyrke. Brun. Brun. Grå. Grå. Lilla. Lilla. Følelse. Følelse. Vred. Vred. Trist. Trist. Undskyld. Undskyld. Vær. Vær. Blæsende. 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 Overskyet. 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 Sur. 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 Saltet. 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 Alene. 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 Smuk. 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 Grim. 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 Sulten. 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 Fuld. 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 Dyrt. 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 Blæsende. Blæsende. Overskyet. Overskyet. Sur. Sur. Saltet. Saltet. Alene.
Alene. Smuk. Smuk. Grim. Grim. Sulten. Sulten. Fuld. Fuld. Dyrt. Dyrt. Billig. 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 Fraværende. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Store. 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 Ret. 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 Won. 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 Sy. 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 Lige. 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 Sikker. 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 Tørstig. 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 Billig. Billig. Fraværende. Fraværende. Til stede. Til stede. Store. Store. Ret. Ret. Vund. Vund. Sy. Sy. Lige. Lige. Sikker. Sikker. Tørstig. Tørstig. Tyk. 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 Tyk.
svag, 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 stærk, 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 begge, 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 et kors, et kors, et kors, et kors, rundt om, rundt om, rundt om, rundt om, baglæns, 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 bag, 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 måske, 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 tyk, tyk, tynd, tynd, svag, svag, stærk, stærk, begge, begge, et kors, et kors, rundt om, rundt om, baglæns, baglæns, bag, bag, måske, måske,